Hej. I dag skal vi kigge lidt på et af mini julepyntsættene. Det er 79.312. Det er altså den her mini julepynt dumpak, som laver de her fine fugle. Så vi kan se, så er dejsen altså med sådan de spejlvendte. Og det vil sige, at man kan samle fuglene, sådan så de kigger på hinanden. Men man kan også bruge dem til at lave ophæng, sådan så de er pyntet på begge sider. Jeg tænker, vi starter med at lave ophænget. Jeg har et billede inde på Danmark Hobbies hjemmeside, hvor man kan se, hvilke dele man skal bruge til det. Jeg tænker, vi starter med en base. Selve fuglen her. En spejlvendt og en af den samme. Hvis du gerne vil bruge ophænget, så kan jeg anbefale, at man ligesom limer det på skær 2 af ophængsdelen. Det er altså den lille herinde. Skær det 2 af og limer fast på den her. Så kan du også se, hvor midten er henne på den. Godt. Jeg har brugt 300 grams karton, så det er altså ret kraftigt, så jeg får altså en lidt tykkere fugl, eller lidt mere dybde. Hvad hedder det? Men jeg starter bare med at lime dem her sammen. Ups. Og det er simpelthen bare for at få lidt ekstra tykkelse på kroppen her. Du kan selvfølgelig også, hvis du ikke vil bruge ophængsdelen der, kan du lime et stykke snor ind imellem. Eller bånd, som man nu har lyst til. Godt. Men som I kan se, ved at lime flere dele sammen, så får jeg en tykkere krop her. Og der kan man jo lime lige så mange af lag sammen, man skulle have lyst til. Sådan der. Og fordi de er spejlvendte, så er der altså ikke noget med, at man ligesom har mærker efter skærepladen på den ene side. Godt. Så skal vi samle vingerne. Så skal vi samle 2 ens vinger. Til hver vinge, der har vi 2 af de her sådan med 4 detaljer. Vi har 2 af dem der. Som I kan se, så er de spejlvendte, og det er fordi, de skal have en forside og en bagside. Det er dem, der er lidt større, og så i hvid har vi dem, der er lidt mindre. Det ser altså også rigtig fint ud med forskellige farver, specialkarton og så videre. Og så har vi en ligesom af basen med guld på. Og det er fordi, jeg har en guld, der er guldfarvet på begge sider. Hvis du ikke har det, så kan det godt være, at du skal skære 2 af dem her. Så du ligesom har de dele der, så den også bliver guldfarvet på den modsatte side. Ja. Vi skal bare have limet de her dele sammen. Så vi tager vores første lag her. Og limer på guldbasen. Sådan der. Det gentager vi med den anden side. Godt. Den var der. Så har vi vores lidt store, små vinger, mellemvingerne. De skulle gerne passe på, så den stikker over det stykke her. Ups. Og det lille vingestykke.
Sådan der. Men så lige får lov til at ligge og tørre et lille kort øjeblik. Lige med jer lige to her sammen. Sådan. Og der skulle du gerne passe med, at de ender med at ligge sådan over for hinanden her. Sådan. Mens vi samler den anden vinge, så sætter jeg bare en af mine omvendte pincetter på til at holde den her samlet. Sådan. Og det igen tager vi også her. Hvis I gerne vil have øjne på fuglen, så kan jeg skære den her del ud, så får jeg en lille bitte cirkel der. Og hvis I gemmer det negative, jeg har skåret ud, så kan I ligesom lægge den på. Kom lige i, og så sæt den lille prik i. Og så forsigtigt fjerne den her. Jeg kommer ikke de små prikker på i dag. Det kan jeg simpelthen ikke se til at være her. Hvis I gerne bare vil have tegnet øjnene på, så kan I selvfølgelig også tage en guldpen og tegne ind igennem hullet her. Eller et sort, eller en sølv, eller hvad for en farve I nu synes, der passer til det i her gangen. Ja. Vi limer vinger. Igen, det er nøjagtigt de samme dele, fordi det bliver ens vinger. De er jo ens på begge sider. Ja. Så igen, jeg skal bare holde op med, hvad der er bagsiden på vingen. Sådan der. Og vi kan lige små dele sammen her. Og så hvis man er i gang med flere af dem her, så er det altså nemt lige at lige alle de små vingedele sammen. Så. Så har man nemlig lidt mere tørretid imellem. Ja. Den får altså lige pincetten også. Sådan der. Når vi så skal lige med vingerne på, så har jeg altså lavet de her om med billeder. Så de er den faktiske størrelse, så I kan bruge dem til at hjælpe jer med at få sat vingerne i den vinkel, der er her. Hvis I godt kan lide den. Og det gør jeg simpelthen bare ved at til den bagerste vinge, lægge vingen her. Så jeg kan ligesom få en idé om, hvor der er plads til lim henne. Fordi jeg ved, at kroppen går sådan cirka her. Jeg skal bare lim hernede så. Sådan. Jeg håber, I kan se det her for ganske lidt. Det er altså lidt nemmere, når man har, kan se ovenfra. Men så er det lige kroppen, sådan set passer. Sådan der.
Og det kan vi så gøre for den øverste vinge her også. Der ved jeg da, at det er cirka der. Og igen, hvis jeg kunne se ovenfra, ligesom I kan, så er det noget nemmere at se. Men så får jeg altså placeret mine vinger sådan rimelig ens, hver gang jeg samler det. Ja. Og så vil jeg så sætte en snor eller lignende op her, jo. Ja. Det er jo ligesom ophænget, så det kan se. Så er den altså fin på begge sider. Til den farvede dompap. Der kan I ligesom også se på billederne, hvad for nogle dele der skal være. Hvilke farver sådan cirka. Vi skal bruge en hvid krop. Vi skal bruge en sort top her. En rød mave. Så vi kan se, jeg har bare skåret hvid karton. Og farvet det med tusser. Vi skal have to vingestykker. Og de her, de er til den samme side, fordi hvis I kan se, når man lægger dem på tegningen herovre, så det er jo den samme side af vingen, man kommer til at se. Sådan der. Så det er to ens vinger. Igen, vi har også en base. Den her er lavet sort. Mellem vingen her, den er hvid. Og hvis vi flytter kroppen herop, så har vi toplaget af den grå farve der. I kan selvfølgelig lave dem i alle mulige andre farver også, hvis I har lyst til at lave andre slags fugle. Jeg kan bare godt lide dumpappen her. Ja, vi starter med at samle vingerne. Grunden til, at jeg har en sort og en meget mørkegrå, det er, for at jeg kan få en lille smule dimension i vingen her. Jeg håber, I kan se, at sådan jo sort inde bagved, så giver det en lille smule mere dybde og tekstur i fuglen. Jeg kan selvfølgelig også bare skære noget to gange sort, hvis det er det, I har lyst til. Sådan der. Den hvide mellemvinge. Når jeg sætter de her vingestykker på, så sørger jeg for, at den passer ud i kanten her, og at den er limet op i toppen herop. Godt, og den sidste grå del af vingen. Sådan der. Der har vi også små vinger. Til kroppen, fordi det ikke er noget, der skal op og hænge eller noget, så har vi kun én del. Vi har ligesom toppen af fuglen her. Hovedet og ryggen. Den skulle gerne passe med, at man bare kan få det til at lande op herude ved næbet. Og herude ved halen. Sådan der. Og så skal vores mave gerne passe op i hakket derop. Afhængig af, hvordan lige vender den, så kan det godt være, at I lige skal have øje på den. For den skal gerne passe herop i buen herop i
hoveddelen. Og når den gør det, så skulle den gerne følges overslagt med kroppen her. Så hvis vi får den vendt forkert, sådan der. Så kan I se, så mangler der altså lidt heroppe i top. Og den følger heller ikke mavedelen hernede. Så sådan der. Heller lige prøve en gang for meget uden lim, end at få det samme forkert. Sådan der. Så har jeg altså den her lille fugl med den fine røde mave. Eller brystkasse. Sådan der. Igen. Jeg kan bruge min tegning her bagpå. Nu tegner jeg ud af... Nej, det kan jeg ikke. Vi holder den der. Hvis vi lægger den henover her. Der. Så kan jeg jo se nogenlunde, hvor jeg skal have min lim hen. Sådan der. Ikke at I ikke sagtens kan sætte vingerne, hvor det passer jer. Jeg er bare en lille smule perfektionist med, at I gerne må sidde sådan nogenlunde ens hver gang. Sådan der. Og det samme for den sidste vinge her. Men hvis I gerne vil have vingerne mere åbne, så gør jeg selvfølgelig bare det. Sådan der, for eksempel. Som I kan se, så er det altså ikke hver den største små fugle her. Vi kan jo lige måle. Længden på selve fuglen er lidt over 5 cm. Og så afhænger højden på den jo, hvordan I placerer jeres vinger. Jeg kan sige, at selve kroppen, den er lige lidt over 5 cm. Og så tager den derfra, så er den cirka 2,5 cm. Sådan fra maven og op til toppen af hovedet. Så det er altså en rigtig fin størrelse til og fra kort, eller to sider på et kort ved siden af hinanden. Så man kan sagtens nå at have dem sådan der. Sæt kigger på hinanden. Og så videre. Så god fornøjelse med jeres dumpap derude. Og andre fugle. Hej!